Jørgen er vred i dag. Men jeg kan godt blive hysterisk. Også her. Det kan jeg ret godt lide. Jeg har smadret mange telefoner. Men nu har vi jo ikke den slags bakelittelefoner, eller hvad det hedder, mere. Ikke satellit, men altså sådan en plastiktelefon. Det har vi jo ikke mere. Men dem smadrer jeg mange af. På kontorer, der smadrer jeg samtidig en telefon i raseri. Altså hårdt ned på skrivebordet. Og så bagefter sendt bud efter en ny, ikke? Og det vil jeg altid erstatte jo. Jeg har også smadret, faktisk også smadret en skrivemaskine engang. En Erika skrivemaskine, det har jeg. Jeg blev så vred på den, fordi jeg ikke synes, jeg kunne få fingeren til at flytte sig. Så smed den på gulvet og gik den i stykker af. Men jeg passer på. Jeg ved jo, at det er for dyrt at smadre en computer, selvom jeg meget tit er vred på den. Jeg slår tit på ting. Monsieur Jørgen, det vil jeg gerne hedde. Altså en computer, jeg vil jo meget hellere have skrivemaskine, men det er jo passé, og det er jo mere fornuftigt. Jeg drikker lige en slurk kaffe. Jeg skal jo vågne. Dejlig sort kaffe. Espresso og et glas vand. Isafkølet vand, det kan jeg godt lide. Og så, så tog jeg en sovepille mere. Og tænkte, det gør jeg. Men jeg er meget påpasselig. Kan man sige, med at udfylde døgnets timer på en konstruktiv måde. Jørgen, hvad er det bedste at smadre? Er det klart en telefon? Men altså, så igen, så kommer det der fornuft ind. Det er lidt for dyrt at smadre en iPhone. Men i gamle dage, de der telefoner, der var, det var herligt. Det gjorde jeg tit på hoteller. Det er jo ikke min egen. Altså, også på Tour de France. Jeg kan også finde på at smadre hotellets telefon. Det har jeg gjort flere gange. Så kommer de forskrækket op. Jeg siger, jeg kan ikke komme igennem. Jeg går ned og siger, jeg kan ikke komme igennem. Der er noget i vejen med telefonen. Det er fordi, jeg selv har smadret den. Og det er det bedste at smadre. Det er det absolut. Hvad kan jeg ellers tænke på? Jamen, det er det mest nærliggende, fordi telefonen er jo den... Det er jo fordi, man får en eller anden frustration med ikke at kunne komme igennem. Eller at en eller anden har sagt noget dumt på telefonen, som man ikke kan komme igennem. Så det er jo den, at det er telefonen, der er den onde. Den skal slås i stykker, fordi den er ond. Den driller mig. Det er klart. Så det er det mest nærliggende at smadre den. Det næst mest nærliggende, det er jo sådan set at smadre skriveredskabet. Og det er jo værre. Altså, fordi der har jeg har aldrig smadret en computer, men jeg har som sagt smadret skrivemaskine, som jeg har smidt på gulvet. Eller i et tilfælde ud af vinduet. Og det var slemt. Det var, mens jeg var på Politikken. Det var det. Jeg tror, jeg smed den ind mod gården, men alligevel, det var lidt strengt.